Ja, det gør der. Det er med mulighed for spørgsmål og debat. Det skal vi nok give rum for bagefter. Nu siger jeg først noget. Jeg siger dog ikke noget, før jeg har sluppet den her med hånden. Sådan så faldt jeg. Claus nåede lige at spørge mig, inden Thomas fik forbudt det der med, at vi skulle synge en salme. Så sagde han lige, at jeg kunne finde en salme, og jeg nåede også lige straks at tænke, at kunne vi have sunget en salme? Så skulle vi have sunget, jeg ved, en blomst, så farv og fin. Så hvis der er nogen af jer, som ikke rigtig ved, hvad I skal synge til opvasken i aften, og ja, så snuk den. Så får vi den med på den måde. Skabelse, pagt og seksualitet, det står her, så ja. Det jeg skal sige noget om her, er, at jeg har givet den her overskrift, og jeg har også antydet, at jeg vil prøve at hente nogle inputs hos dels Augustin, og dels Karl Barth, og dels C.S. Lewis. Og det her med skabelse, pagt og seksualitet, der, når man sætter lige de tre ord sammen på den her måde, så klinger det måske mest ind af Karl Barth, men jeg prøver at hente nogle input fra dem alle tre. Og det er et forsøg på at sammenstille nogle tanker. Det her er noget, som jeg forholdsvis ofte er blevet bedt om at sige noget om, både i forsamlinger og på tomandshånd. Og derfor er det også noget, jeg forholdsvis ofte har skulle sige noget om, har sagt noget om, og har prøvet at klare mine tanker om. Og jeg er ikke færdig med at klare mine tanker. Nu tænkte jeg, at så kunne vi så bruge den her semesterindledningsforelæsning til at præsentere en eller anden form for tankerække og nogle inputs. Og ja, det som jeg gerne vil, det er at prøve at bruge begrebet tegn til at forstå seksualiteten. Som vi alle sammen ved, og som alle bibellæsere ved, så er det sådan både i Gamle og Nye Testamente, at det fylder rigtig, rigtig meget. Det med fremstillingen af menneskets forhold til Gud og menighedens forhold til Kristus i seksualitetens termer, så at sige. Det ved alle bibellæsere. Der er tusind steder. Og vi skal ikke gå så meget ind på enkelte bibelsteder i dag, men hvis der var nogen, for hvem det her var helt nyt, så tag en bibel, og så skal I faktisk ikke ret mange sider frem, så har I the feeling. Jeg prøver at bruge begrebet tegn, fordi jeg synes, at det er det potente begreb i den her samling. Det skal jeg nok lige vende tilbage til. Men det handler altså dybest set om at svare på to spørgsmål. Hvordan er den menneskelige seksualitet et tegn, og hvad er den tegn på? Det er sådan det, jeg vil prøve at lande, når jeg lægger an til landing her, og give en eller anden form for bud på et svar på. Og ja, det er så her, vi er. Jeg tænker, at det kan være meget godt med lige lidt mere varedeklaration. For det første, så har jeg det som min ambition i dag at sige noget om seksualiteten som tegn, som både handler om den måde at forvalte seksualiteten på, som man lever i, hvis man lever i et ægteskab, og altså på den måde lever i et aktivt sexliv, og den måde at forvalte seksualiteten på, som man lever i, hvis man lever som single, i afholdenhed, i kristen teologi og kristen tradition i hele kirkens historie, så har det her stået som sådan ligesom de to måder at forvalte seksualiteten på. Og det er vigtigt for mig lige at understrege, at jeg forstår begge de her måder som en måde at forvalte seksualiteten på. Og altså at leve i det her tegn. Det skal jeg vende tilbage til. Og så tænker jeg, at det også kan være fornuftigt nok her til indledning lige at sige, at alt det jeg siger her, det er diskutabelt. Og det er det også i den forstand, at det bliver temmelig meget diskuteret. Og det gælder jo selvfølgelig ikke mindst, hvis man prøver at se på det, som jeg skal sige nu med The Queer Eye. I så fald, så vil jeg tro, at det hele vil være kritisabelt, og det der er værre. Og alligevel, så handler det her altså for mig ikke om at gå ind i en diskussion med sådan nogen, som tænker konstruktivistisk omkring køn og seksuel identitet og seksuel udfoldelse. Det er ikke det, jeg skal sige noget om i dag. Men det kan godt være, at der kunne være nogle af jer, som efter det, jeg har sagt, vil sige, at jeg har fået en fornemmelse af, hvorfor jeg mener, at den diskussion er vigtig. Så kan det være, at vi i det mindste er kommet så langt. Så det er mere
indersiden, det handler om. Et par af de ting, som jeg siger, kommer også til at være lidt kontroversielle, i hvert fald i forhold til det, jeg selv har hørt og er blevet undervist i den teologiske tradition, som jeg selv er en del af. Og i begge tilfælde, så er det vigtigt for mig at understrege, at jeg siger ikke det her for at marginalisere nogen, eller udskamme nogen, eller sige, at ja, på den måde. Det, som skriften og teologien har at sige om menneskets seksualitet, det er ikke og kan aldrig blive til sådan en slags fejring af heteroseksuelle, cis-kønnede mennesker og deres privilegieblinde seksuelle succes eller noget af den stil, som så kan garneres med lidt religiøst flødeskum, sådan så vi kan få Guds bekræftelse i, at de er helt gode nok, som de er. Det er ikke det, det handler om. Hvis det er ægte, det her teologi, så er det dom og frelse. Sådan er Guds ord altid. Og så skal jeg nok alligevel sige, at jeg tror, at det billede, som vi møder i de bibelske skrifter, det er frisættende. Og jeg tror, at det er frisættende for os alle sammen. Ikke på sådan en skulderklappende, bekræftende måde, men ægte frisættende. Og det er sådan også noget af motoren for, at jeg nogle af de gange, jeg er blevet bedt om at sige noget om det her, så har jeg sagt, ja, det vil jeg gerne sige noget om. Der er et anlæggende her, som jeg gerne vil sige noget om. Vi begynder med seksualiteten, og vi begynder med en distinktion. En distinktion, som jeg tror, at de fleste voksne mennesker umiddelbart kan fornemme, hvad jeg mener med. En distinktion i begæret efter det, man kunne kalde for begæret efter sex og begæret efter en person. Begæret efter sex, det er det, vi lærte om i skolen, det vi lærte om Freud. Det er seksualitet som behov, som man gerne vil have tilfredsstillet. Seksualitet som brunst. Seksualitet i den animalske udgave, kunne man sige. Seksualitet som det, man også kan jagtsage hos kaniner. Begæret efter sex. Og så er der seksualitet som begæret efter en person. Og jeg tror egentlig, at de fleste af os umiddelbart kan fornemme, at så at sige, det seksuelle begær kommer i de to former, eller med de to accenter. Begæret efter en person, efter at forenes med en person. C.S. Lewis, han siger sådan her om forelskelsen. A man in this state really has an leisure to think of sex, is too busy thinking of a person. Så siger han det. Og jeg tror, at C.S. Lewis tager munden lidt for fuld her. Det skal jeg vende tilbage til. Men jeg forstår også, hvad han mener. Og jeg forstår den der dobbelthed i det. I græsk mytologi, der har man som eller kan huske fra oldtidskundskab i gymnasiet, men der er to guddomme i græsk mytologi for kærlighed og sex. Den ene, det er Afrodite, den skumfødte, guden for begær. Hun er født af havet og af det skummende, som flyder ud af guden Uranos' afskårne lem, for at det ikke skal være løgn. Den skumfødte, det er guden for begæret efter sex, kunne man sige. Den anden gud, det er Eros. Ham, som vi kender med spyd eller med bue og pil. Ham, som sender sine pile imod, han hedder Amor eller Cupido, hvis man er på latin. Ham, som sender sine pile imod de elskende, med eller mod deres vilje. Og på den måde skaber den der forening mellem to, som er guden Eros' værk. Seksualitet i Afrodite forstand, altså som begær efter sex, og seksualitet i Eros forstand, som foreningen mellem to personer. Nu, græsk mytologi, det er jo ikke hellig tekst, så man kan bruge det her lidt, som man vil. Jeg vil bruge det til to ting. Det ene, altså til at give navn for den her distinktion, som vi skal vende tilbage til et par gange.
Nu har vi det mindste navne for det, så kan vi kalde det Eros og Afrodite. Så ved vi, hvad vi snakker om. Det andet. I den ældste græske teogoni, der er Eros en urgammel magt. Lige så gammel som Gaia og Kaos. Og han er selve den længsel efter enhed, som er motoren i verdens skabelse. Så sker der noget. På et tidspunkt er der nogen, der har sat sig ned og skrevet mytologien op. Og præsenterer nu Eros som søn af Afrodite. Avlet af Afrodite. Jeg ved jo ikke, hvordan det er at sætte sig ned og skrive sådan en mytologi om. Det har jeg aldrig prøvet. Men jeg tænker, at der er nogen, som har sagt, at der er en indsigt her. På en eller anden måde, den ældste græske teogoni, som siger, at det her er to helt adskilte ting. Det bliver koblet sammen her. En slags indsigt i, at det, som vi kender som det, der binder to personer sammen i en enhed, som angår deres personlighed, det er i en eller anden forstand Afrodites søn. Altså, den her mest animalske del af den menneskelige seksualitet er på en eller anden måde ophav til eller betingende for Eros, den seksualitet, som binder de to sammen. Jeg tror, at de havde ret i det, dem der på et tidspunkt satte sig ned og skrev mytologien om. Også mere ret, end det der Lewis-citat antyder, faktisk. Men det vender vi tilbage til om lidt. Og så er det nok med cliffhangers. Nu går vi så til ham, som i hvert fald hos os i Vestkirken, er den, som frem for alt har givet sprog til det, vi kunne kalde ægteskabsteologien, og det er Augustin. Og der er det skrift, som man tænker på af Augustin, det er frem for alt det skrift, som hedder om det ægteskabelige gode. Et skrift, som Augustin skrev imod alder. Han er biskop og har været biskop i noget tid, og skriftet er egentlig forbilledeligt sådan studie i pastoralteologi, forstået på den måde, at man kan virkelig se en mand, som kender både sin menighed og deres udfordringer og har blik for de der ting på en forbilledelig måde. Den fornemmelse får man, når man læser det her skrift. Der er mange, der henviser til det. Af og til får jeg fornemmelsen af, at der ikke er helt så mange, der har læst det. Og hvis de har læst det, så har de måske kun læst kapitel 32. Og når jeg har den mistanke, så kan der godt være sådan lidt tvivl om, hvad man stiller over det. For det var også min situation indtil for nylig. Kapitel 32 er berømt i det her skrift, og det skal jeg nok vende tilbage til kapitel 32. Det er der mange, der har læst. Men for lige at tage skriftet i sin helhed, fordi det har nogle ting med, så Augustin, han har fået spørgsmål. Og det spørgsmål, det lyder, er et liv i celibat, i seksuel afholdenhed, bedre end et seksuelt aktivt liv i ægteskab? Og det, han svarer på det spørgsmål, det er ja, det er bedre. Og det er måske ikke så overraskende en konklusion. For det er jo også Paulus' konklusion i 1. Korinther kapitel 7, vers 38, tror jeg det er, hvor Paulus skriver det her. Men der er tre ting, mener jeg, som vi skal lægge mærke til i måden, Augustin fremstiller det her på alligevel. Det første, det er, at det her skrift er faktisk en bemærkelsesværdig anerkendelse af ægteskabet. Wilhelmine Odden, som lige er blevet æresdoktor over i kirkehistorie på det teologiske fakultet i København, hun skrev for 20 år siden eller sådan noget, en artikel, hvor hun viste det her, ved at sammenligne Augustins skrift med hvordan Johannes Cassianus og Gregorian Nyssa cirka samtidig forholder sig til det samme spørgsmål. Og det der er deres konklusion, det er i begge tilfælde, at livet i celibat er så gudvelbehageligt, at det i realiteten kun er der, det sådan gudfrygtige liv egentlig kan udfolde sig. Faktisk så leverer Augustin et ganske helhjertet forsvar for ægteskabet. Augustin skriver selv, for at tale ægteskabet op, kunne man sige, for at vise, hvor i dets gudvelbehagelighed består, selvom han altså konkluderer, som han gør. Det er det første.
Det andet, hvis nogen af jer giver jer i kast med at læse skriftet, så synes jeg, at I skal lægge mærke til det, som Helge Harstrup i hans analyse kalder han ligefrem Augustins betoning af kønnenes ligeværdighed. Og det er faktisk ganske bemærkelsesværdigt, når man lige får øje på det i et skrift fra den tid. Men hvordan Augustin både i forhold til det, der var virkeligheden i sin samtids kirke, og i forhold til romersk ret og romersk kultur, leverer et ganske imponerende forsvar for kønnenes lige etiske forpligtelser og også lige juridiske og på alle måder rettigheder i ægteskabet. Så hvis I giver jer kast med skriften, så har lige den i baghovedet. Og så er det tredje, og det er så det, som de fleste nok hæfter sig ved, det er, at selvom Augustin altså deler Paulus' konklusion, som Paulus fremsætter i 1. Korinther 7, der, så har han en helt anden begrundelse. Paulus, som vi ved, han argumenterer jo der i 1. Korinther kapitel 7 med, at der er en nød, som vi nu er i. Og Paulus siger, at hensyn til den nød, som vi nu er i, så er det bedre ikke at bortgifte den unge pige eller gifte sig, fordi det vil give bekymringer og besvær. Altså en henvisning til en nød. Augustins argumentation er anderledes. Augustins argumentation er, at selve begæret, og her mener han altså det seksuelle begær i Afrodite forstand, som jeg beskrev det før, det er syndigt. Sådan argumenterer han faktisk. Og grunden til, at det er syndigt, det er, at begæret er det i mennesket, som ikke er underlagt fornuften, ratio, men i stedet for er underlagt libido. Og det virker, som han tænker meget konkret på seksuelle reaktioner, lige fra erektion til orgasme her. Og det betyder selvfølgelig, at sex på en måde i sig selv er syndigt. Synden klipper ved det. Men, siger Augustin så, ægteskabet er ikke af den grund syndigt. Ægteskabet er Guds ordning, så at sige Guds måde at håndtere eller angribe eller i første omgang håndtere det her på. Nemlig ved, at ægteskabet er den ramme for den seksualitet, som nogle gange er menneskets vilkår, kunne man sige. Og som forhindrer de her begærende mennesker i at udleve det her begær med andre end den, de er gift med. Det er den ene ting, og det er ikke så originalt. Det andet originale, og her kommer Augustins særlige bidrag for mig, så vidt jeg kan se, det er, siger Augustin, at Gud i ægteskabet tager den her menneskelige concupiscentia, det her menneskelige begær, og løfter det op og lader det tjene to højere formål. Og de to højere formål, som Gud lader det her tjene, det er at få børn. Og det er den indbyrdes troskab, fides kalder han det, mellem ægtefællerne, trofast kærlighed, som Gud, så at sige, i sin suverænitet, tager det her i sig selv syndige begær og bruger i tjeneste for. Så på den måde bliver ægteskabet Guds måde, Guds gode måde at håndtere den her situation, som mennesket er i. Det betyder også, at sex ikke er syndigt mellem ægtefæller fra Augustin, hvis det sker for at få børn. Sex for fornøjelsens skyld, derimod, er, vil Augustin sige direkte, sådan set syndigt. Og så understreger han alligevel, at det er jo en mindre synd, meget mindre synd, end at have sex med andre, som man ikke er gift med. Det er en venialsynd. Han har den der skelnen mellem dødssynder og venialsynder. Jeg ved faktisk ikke lige, hvornår den skelnen kom ind i kirken, men Augustin bruger den helt teknisk her. Den her, det er en mindre synd. Og det er endda sådan, at hvis nu den ene ægtefælle var så kysk, at han eller hun kunne undvære sex,
men den anden ikke er så kysk, så skal den kyske ægtefælle for den anden ægtefælles skyld, og så citerer han Paulus, giv hvad han eller hun skylder. Og så kommer de her ting, som nogle af dem, der citerer Augustin, uden at jeg altid helt har fornemmelsen af, at de har læst ham, men de nævner de her ting. Sex for fornøjelsens skyld, det kan man jo se. Hvis Augustin kendte brugende prævention, det kan man se. Hvis man bruger det, så er det klart, så kan alderen være jo se, at det er for fornøjelsens skyld. Hvis man har sex på måder, man ikke kan få børn af, så kan alderen være jo se, at det er fornøjelsens skyld, osv. Det går Augustin ind i her. Ja. Så meget til det her. Og så kommer vi så til kapitel 32, som er det berømte kapitel i det her skrift, som mange har læst. Ægteskabet er, siger Augustin, et tredobbelt gode. For det første og det andet godes vedkommende, så er det alment. Det er for alle folk og alle slægter, som han siger. Og det er altså at få børn. Og det er, fordi ægteskabet fremmer kyskhed og trofasthed. Og det, som er den trofasthed imellem ægtefæller, som ægteskabet fremmer, det er, det siger han allerede i kapitel 1, det er selve Guds mål med skabelsen. Og det definerer Augustin som venskab. Og han siger, at når Gud skabte Eva af Adams side, så er det fordi de to ægtefæller skal stå og gå ved siden af hinanden, mod et fælles mål, forenet i det her venskab af Nikitia. Det er alment. Det er den måde, Gud bruger på skabelsens plan, ægteskabet, som til at fremme sit gode formål. Så er der noget, der kun gælder for kristne, for Guds folk, som han siger. Og det er, at ægteskabet skal være et sakramente. Og grunden til, at han bruger ordet sakramente her, det er selvfølgelig, når Paulus, altså det er Paulus' ord om den her dybe hemmelighed i Efeserbrevet, er det ikke 5:32 eller sådan noget, hvor Paulus bruger, kalder det en dyb hemmelighed, et mysterium, som på latin hedder sacramentum. Og når vi læser det, så skal vi ikke straks give os til, og altså det er selvfølgelig vigtigt,